Nå. Den her, den har en lyd også lidt, så man kan godt høre, at vi kommer, og vi er der. Søren, har du fået lukket luft nu her? Kører den, ja, okay, jeg synes, den var lige den klar. Nå, og når mine drenge, vi har 2 drenge på 25 og 27. Og når de sådan siger hjemme, så vil de godt ud og lufte den her, og så siger medarbejderne, kommer mandag. Nå, så du var nok ude at køre i går. Ja, vi var i Ebrup, og det er 10 km væk fra Assens. Men de bor normalt inde i Assens, dem der kommer og fortæller det, så vi kan godt høre, når der kommer kører. Og det er jo det hele drejer sig om. Og kunne se, det du jo op på mig frem. Du gør det så i størrelse. Nå, skal vi prøve? Og hvis den ikke ryger, så er det fordi, der ikke er noget olie på den. Sådan en. Og I kan se den der blå røg, og det, ja, jeg kan nok se, det er mere som cigaretterne var. Du vil nok lægge cigaretterne på, hvis du fik sådan en at køre i. Ja, det vil jeg. Ja. Men, som sagt,